Vi skal prøve at lave et review i dag. Jeg har fået tilsendt nogle disks fra fra Løft. Deres ja. Du har læst, du har set titlen på den her video, så det er selvfølgelig ikke nogen hemmelighed, at det er silicon, vi skal ud og prøve i dag. For dem, som kender Løft disk, så den allerførste disk, de sendte på markedet, det var den her Hydrogen, som var markedsført som den mest lige potter i verden. Deres disk nummer 2, som hvor kickstarteren er blevet sendt ud her for ikke så lang tid siden, det er deres Speed 14 disk Borium, som kendetegnes ved at have den her den her runde kant indeni. Det her, det er reviewer version 2, som stadigvæk er min. Derfor har den ikke noget at stemme på. Men den disk, vi skal se på i dag, det er silicon. Ikke at forveksle med silikone, selvfølgelig. Og ja, den er, det er en overstabil midrange. 5 i speed, 4 i glide, 0 i turn og 3 i fade. Så det skulle være en lidt beefy sag. Hvordan den er i forhold til andre disks, det skal jeg simpelthen ikke kunne sige. Jeg har bilen fuld af andre folks disks, men jeg tror ikke faktisk ikke, jeg har nogen midranges eller approach disk liggende, som den her udmærket kan sammenlignes med. Jeg ved heller ikke det hele, om det er helt fair. Men jeg har tre af dem her, som jeg skal ud og prøve at kaste med i dag. De er alle sammen lavet i Alpha Solid, som er deres premium plast. Det samme premium plast, som Hydrogen og Borium kom i. Så for dem, som allerede har sådan en, så ved man, at det er sådan noget rimelig god, sådan let gummy, men godt grippy. Og det jeg umiddelbart bider mærke i ved de her disks her, det er, at der er ingen flashing på dem overhovedet. Ingen skarpe kanter. Det er muligvis også derfor, at man vil se, at der er nogle af dem, der har lavet blindtest, hvor de har fået nogen i hænderne, at de har troet, at det enten har været Royal Line plastik eller kasteplastdisk, de har fået i hånden. Så ja. Men ja, der er en Alpha Solid her, som er semitransparent, og så er der en Alpha Solid her, som er helt opag, eller ikke uigennemsigtig, jeg ved ikke, hvad det hedder. Og så er der den her i, Founders Edition. Hvad hedder det? Founders Edition Found. Men lad os gå ud og prøve at spille nogle huller her i Ejby. Og så ser vi, hvordan det går. Jeg skal lige huske at sige, at alle de her tre disks, jeg har fået tilsendt, vejer, jeg tror, det var 178 gram, alle tre. Et eller andet sted med 176 og 178 gram, så i den tunge ende. Og ja, vi står her på hul 1 i Ejby, og hul 1 i Ejby, det er jo sådan et oplagt forhåndshul, og eftersom at det skulle være en overstabil midrange, så tænker jeg, at vi simpelthen starter ud med et forhåndskaster. Og vi tager lige et par stykker her på hul 1, ikke? Som bare lige for at lære disken at kende. Jeg har heller ikke varmet op endnu, så... Og andre undskyldninger, de skal holde for at bruge. Masser af wobble, men ja. Vi prøver lige at se, om vi kan få lidt mindre wobble i afleveringen der. Det kunne vi ikke. Men til gengæld fik jeg presset den lidt længere frem. Der var lidt næse op. Skal vi se, om vi kan eliminere det på en eller anden måde. Det kunne vi ikke. Nå, men 2 ud af 3 endte i hvert fald til højre. Lad os gå deropad. Ja, det er den blå. Koboldblåen, der ligesom landede bedst. Jeg tror simpelthen, vi prøver noget forhånd igen her. Så lige drejer jeg bare lige en lille bitte spule, så I bedre kan se. Måske der er et fint hul herovre. Prøver vi lige igen. Det var godt, jeg har 3. Nå, det bliver ikke bedre end det. Kan vide, hvordan den så er som potter.
Ja, ja. Igen, godt, vi har tre. Det er ikke en af de der, vel? Det er heller ikke en potter. Så hul 2 har det et par 4 hul. 111 meter fra, eller 133 meter fra gul tige. Og så får vi jo så se, om jeg kan finde ud af at kaste baghånd med den her, uden at griplocke den helt vildt. Vi skal derned og så til venstre. Og der er lidt modvind her, men det skulle den her jo være okay til. Det er den i hvert fald. Det er faktisk lige præcis det, jeg gerne ville. Den fik lidt næse op, men den holdt linjen alligevel hugget til sidst. Lad os spille videre fra den. Nå, det startede egentlig, det så egentlig fint nok ud, som om at den skulle ligge ude på fairwayen herude. Desværre så må jeg lige have kigget et eller andet og røget lige nøjagtigt ind i roughen. Jeg har ikke nogen sådan direkte baghåndslinje her. Kurven står hernede. Et godt stykke nede, og det var her, jeg gerne ville have haft min fuse. Det er lavet en forhånd, der lige tøndede hele vejen over. Men ja. Jeg tror, vi prøver noget forhånd her alligevel. Bare lige for at se, om vi kan få den til at holde en eller anden linje. Om jeg kan få den til at lade være med at tyre ind i en af de her første træer. Ja, nu ramte jeg godt nok en gren op på det træet heroppe, men den holdt i hvert fald linjen det første vej. Jeg er ret sikker på, at hvis den havde fløjet længere, så var den hugget tilbage igen, men det endte meget godt. Nå, kurven står der. Disken ligger lige der. Så, yes. Og så skal man selvfølgelig passe på ikke at griplock den ud i mosen derude ud til højre, men vi prøver lige et approach-kast til højre der. Det var lidt for lige på, men ideen var faktisk meget god. Lad os prøve til den anden side i stedet for. Flat. Den gik for lang. Dykker som en sten. Double bogey. Hul 3 her er et par 3 hul. 61 meter her fra gul tige. Igen, vi har alt det der vådområde herude til venstre, hvor man helst ikke vil ud, og så kurven står her ned til højre. Så det er rigtig meget oplagt et forhåndskast igen. Den er lidt snæver. Vi har et par lygtepæle hernede på venstre side, og der er træerne her på højre. Skal vi se, om jeg kan ramme. Jeg tror, det optimale ville være, hvis jeg kunne få ikke alt for meget juice på den, men ramme den lidt med den vinkel her, så den får så meget flat som muligt ude på fairwayen, før den hugger ind. Det kan godt være, at vi kommer til at tage et par stykker. Jeg skal lige sikre mig, at vi er på tien her, fordi den ene pæl mangler vist nok. Ja, det går nok. Det er et review. Det er ikke en bane gennemgang. Så stille og roligt. Det er kun en speed. Det er kun en speed 5 disk. Vi har masser af vind, der kommer ind herude fra, så kan jeg få en lille bitte smule af den ind under flightpladen, så tror jeg også, det hjælper mig. Okay, det var et heldigt kick. Vi tager lige en mere. Knap så meget vinkel på den her gang. Knap så meget vinkel på den her gang, tror jeg. Ideen. Skynd du dig at løbe væk, kammerat, inden du bliver ramt. Nå. Lidt højere end jeg sigtede, er man rigtig våd, så er der. Der er et baghåndshul op der. Et hejserkast. Det kunne faktisk godt være, det var det, man skulle til at gøre, bortset fra det her træ. Måske lige står lidt for meget i vejen. Jeg kunne patte en pending der.
Ja. Men nu skulle den jo være overstabil, den her, så nu prøver jeg at strække ud med den ene fod, og så prøver vi lige at lave lidt trickshot her. Moby Dick style. Ah, okay. Okay, vi prøver lige den der. Vi prøver lige den her hejse op over der. Rammer også et træ. Oh, den kommer også der noget af. Okay, for mig der så det ud, som om den blev igennem kurven, men kom jo tæt. Yeet! Hashtag amateur review. Så på hul 4, der står kurven derinde til venstre. Og jeg vil prøve at holde lidt, give den lidt anhejser. Og så skal jeg nok huske at kaste den der vej ud i stedet for. Alt for meget næse op. Det er ikke super imponerende. Så betragtning af, at jeg har kunne kaste længere en gang. Men det her det er også et review, der lidt er for lidt for sådan nogen som mig. Og måske også lidt dig. Nå, lad os se, om jeg kan få den her der noget. Lidt mere højde på. Perfekt. Et bot, der virkede. Anden gang. Hul 5. Nå, i virkeligheden så er røde titerne her. Gul titerne heroppe for inden af hegnet. Der er ikke skyggen af chancen for, at jeg kan spille safe deroppe fra, uden at skulle spille ned til rød tee først og så over. Så vi spiller det her hul for rød tee med de her discs. Der er simpelthen alt for langt over. Så sådan er det. Kast den stille og roligt flat ud af. Så skulle den gerne komme over. Ja. Det var et yank. Men den kom derud. Den blev afleveret lidt mere flat, lidt mere pænt. Fik også lidt mere flight, men blev båret lidt mere vinden, som man kan se. Jeg prøver lige mere, bare fordi vi kan. Den fik jeg virkelig yanket, men det er også den, der kommer tættest på kuglen. Så ikke helt dårligt faktisk for mig det her. Men nej, der var ikke skyggen i chancen for, at de kunne være kommet over fra gul. Her ligger de så. Trip, trap, træsko, kurner der. Og hvis I har lagt mærke til det, så er jeg begyndt at lave lidt run-ups igen. Også selvom jeg spiller i støvler. Det er ikke helt godt. Men knæet har det faktisk okay med det endnu. Det, der er vigtigt at huske, det er, at det er jo en overstabil disk, så den skal faktisk afleveres lidt mere den vej. Så prøver vi se, om vi kan det. Sigter ud mod brændestablen derovre. Et kæmpe yank, men vinden hjælper os. Der er et Circle One pot lige der. Det er jo lidt en snude birdie, for det første, fordi det der det var ikke min første putt. Og så for det andet, så, fordi jeg spillede for rød 10, men Og nu spørger du sikkert dig selv, René, hvorfor sidder du lige pludselig indenfor, langt væk fra banen, det er til syden nat? Jo, det begyndte at regne, som du så, da jeg spillede hul 6, og jeg var simpelthen nødt til at køre hjem. Og nu er jeg på arbejde. Klokken er 4 om morgenen. Så det er da det perfekte tidspunkt til at lige runde den her video ud. Jeg var ude at spille med de her tre discs løft silicon i Alpha Solid. Jeg kunne vildt meget godt tænke mig at prøve den i deres beta, når den kommer på et eller andet tidspunkt.
Jeg tror egentlig, jeg vil bare slutte af med at sige svar på spørgsmålet. Vil den her disk komme i min bag? Og det tror jeg simpelthen svaret er ja. Umiddelbart, jeg har været lidt på jagt efter en god overstabil disk, som jeg kunne kaste lidt længere i min harp. Og jeg har haft rigtig mange problemer med harpen på det seneste med, at jeg har griplocket den som en i bip, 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 bip. Og jeg ved ikke, om det bare var en heldig dag, jeg havde på banen, men den er jo knap så dyb i det. Jeg havde bedre komfortabel grip i den, og selvfølgelig jo, jeg havde problemer med lidt næse op og sådan nogle ting der. Men når jeg endelig lige ramte den ordentligt, så er der lidt mere distance i den, end der vil være i harpen for mig. Og den hooker stadigvæk til venstre, hvor jeg kan give den. Jeg føler, at jeg kan give den juice, uden at den på nogen måde tønder over for mig. Jeg er ret sikker på, at i hvert fald med min armspeed, vil den aldrig nogensinde tønde over for mig. Så passer den i din bag? Det ved jeg ikke, men den passer i hvert fald i min. Og her til sidst så vil jeg sige tak til Løft for at have sendt mig de her discs. Blandt andet en Founders Edition Stamped, som jo er deres, som jo simpelthen er deres, det der svarer til First Run releases fra dem. Så det er sådan alle First Run discs, der kommer til at se ud. Og så fremover. Ja, tak til Løft for at have sendt de her discs til mig til test, og sådan så jeg kunne give nogle stykker væk. Jeg har solgt den enkelt også. Jeg har lovet den ene af dem her til ham, der tog diskene med til mig til Jylland. Så Morten, hvis du gerne vil have en, så sig til. Ellers så køber jeg en til dig på release-dagen. De bliver som sagt released den 24. juli, både på løft.com og hos diverse forhandlere rundt omkring i landet og i udlandet. Så ja, hvis du vil have fingrene en, så er det der, det skal foregå. Du har mulighed for at stadigvæk at låne en af mig en gang imellem lige at teste en. Men en af de her disk kommer i hvert fald i min bag. Og jeg er ret sikker på, at det er den her. Jeg kan virkelig godt lide den blå. Tak for den her.